at folk kan huske et bestemt brand, bliver øget med 50% for hver sans, man påvirker. Så det er ikke så mærkeligt, at de også går efter vores ører. Nej, for når først lyden hænger ved, så kan der også være penge i det. Det satser de i hvert fald på i den virksomhed, vi skal besøge nu. Det er kendte lyde for de fleste. Og en tankstation lyder nu engang, som en tankstation lyder. Men hos Q8 på Artillerivej i København har der alligevel snedet sig en ny lyd ind. Den gør måske ikke meget væsen af sig. Men ikke desto mindre så er den nøje udvalgt og en del af en større plan. Vi har arbejdet igennem et par år med vores grafiske look, og så synes vi, at nu var tiden kommet til at tage hul på lyduniverset. Så nu ringer alle de ansattes mobiltelefoner med denne lyd. Sådan her lyder det, når de får en sms. Og radioreklamer for Q8 indeholder nu deres nye lydlogo. Q8 gør sommeren lidt sjovere. Hvordan kan en lyd få jer til at sælge mere benzin? Det kan den heller ikke alene, men når lyden er sat i den rigtige sammenhæng, så bidrager den jo til den positive oplevelse, man har med Q8. Og mere positiv oplevelse betyder bedre salg. Bedre salg er jo det, vi lever af, at sælge benzin. Vi tager lige lydlogoet igen. For det er bestemt ingen tilfældighed, at det lyder, som det lyder. Det er Carsten Kjems her fra firmaet Sonic Branding, der har komponeret Q8's nye toner. Han har primært spillet på bas, guitar og trommer, og så på denne Volvo V70 og en kæmpestor bro. Det lyder ikke meget, men jeg tager lige en gang til så. Carsten Kjems har simpelthen drønet frem og tilbage over Storebæltsbroen med en mikrofon i bilen. Og det var sådan, ja. For at optage lyden af dækkene, der kører over broens lameller. Og hvis jeg skal demonstrere det, så har vi så lydlogoet her, hvor man kan høre lamellerne i starten og undervejs i rytmikken. Så det lyder sådan her. Tusindvis af mennesker krydser hver dag Storebæltsbroen, og håbet er, at folk med tiden vil forbinde lyden med Q8. Hvis vi bare kan få en procentdel dem til at tænke, wow, Q8, men så har vi jo gjort et godt stykke arbejde her. Man kan jo næsten få den tanke, at det lyder næsten sådan helt hjernevaskagtigt. Ja, det kan man jo godt, men det er det også på den sjove måde. 1, 2, spil, 4! Sjovt var det i hvert fald, da de ansatte bogstaveligt talt fik banket den nye lyd i kroppen. 300 ansatte fik i løbet af en eftermiddag lært den nye Q8-melodi kende. Men Q8 regner med, at det vil tage flere år, før kunderne også har fået den ind under huden. Foreløbig kan de møde lyden i reklamer ved kassen og i telefonkøen hos kundeservice. Men der er mulighed for at tage den et skridt videre. For eksempel ved at spille baggrundsmusik i højtalerne i butikken. Eller også ligefrem at få benzinstanderne til at give lyd. Man kan jo sagtens forestille sig, at man kan lægge vores lyd ind, så når man tager pistolen af og sætter i, at den så siger noget af vores nye lyd. Er I ikke bange for at gøre folk sådan helt øre i hovedet af alt det lyd? Jo, det er vi meget bevidste om, at det vil vi ikke. Vi vil selvfølgelig gøre det der, hvor det er godt, og det giver noget positivt til brandet, og ikke der, hvor det bare bliver støj. Storebæltsbro.